Den her video vil jeg vise IBF's BIM-objekter til ArchiCAD. IBF har fået lavet nogle BIM-objekter til ArchiCAD, som er yderst avancerede parametriske, og som kombinerer både 2D, plantegninger, snit, opstald og så selvfølgelig 3D-visualisering. IBF's objekter ligger som en del af det danske lokalisering i ArchiCAD, så derfor så kan jeg bare klikke ind under mine objekter og så åbne mappen med IBF's bibliotek. Der ligger en hel masse forskellige objekttyper herinde, og hver af dem kan indstilles på forskellige måder. Når man har valgt en kategori, så kan man vælge selve objektet, og så kan man i indstillingerne justere, hvordan man gerne vil styre objektet. I første omgang så kan det handle om at skifte brugerfladen til et andet sprog. Jeg vil gerne lige have den på dansk. Og så er der en kort tekst om det her objekt. Det er den afvandingskantsten. Når jeg klikker på linket, ryger jeg direkte ud på IBF's hjemmeside under det produkt, som jeg har med at gøre inde i ArchiCAD. Og her kan jeg læse lidt mere om specifikationerne på produktet, og samtidig også se detaljer som f.eks. EPD'er. Jeg hopper tilbage til ArchiCAD og til mit objekt, og skifter til den næste side af indstillingerne. På den side har jeg mulighed for at slå fundamentet til eller fra. Jeg har mulighed for at styre min 2D-visning i plan, om der skal være en enkelt optegning, eller om det skal være uden plantegning. Jeg har mulighed for at styre mine pinde. Om jeg skal se kun plantegning eller topviewet. Det er lidt forskelligt på de forskellige objekter, hvordan det ser ud. Om jeg vil have basen med. Og det er det, jeg kan styre på 2D-visningen. På 3D-visningen der har jeg flere forskellige niveauer for detaljeringen af 3D-objektet. Det handler især om, hvor tunge de bliver, hvis man har rigtig mange af de her kantsten med i sit projekt. Så er det måske en god idé at sætte dem til den enkelte visning. Jeg kan også styre 3D-pinden, opløsningen direkte, og så hvilken materiale, der bliver brugt. Materialerne er en del af objektet, så betonmaterialet er med i IBF's bibliotek. Men jeg har altså mulighed for at overskrive det, og så vælge en anden materiale, hvis jeg skulle have behov for det. Og det er de indstillinger, jeg har mulighed for at bruge her. Så kan jeg hoppe ind i min planløsning, placere mit objekt, og hvis jeg skulle have lyst til det, kan jeg jo så placere flere af dem. Jeg tror, jeg stopper her. Så kigger jeg lige på det i 3D, hvor jeg har mine kantstensobjekter inde. Og jeg har jo den her færre not, så det er jo selvfølgelig meningen, at de skal sættes kant mod kant. Så det er selvfølgelig muligt at snappe sådan dem sammen, så de sidder helt præcist. Yes. Hvis nu det ikke havde været en afvandingskantsten, men et af de andre objekter, så er altså mulighed for at skifte til nogle af dem. Det kunne for eksempel være en af de her indgangsskåle, man for eksempel ser foran idrætshaller. Igen, når jeg vælger objektet, så har jeg mulighed for at stille nogle forskellige indstillinger. Og noget af det handler om det her gitter, der ligger over, hvordan det skal ses. Og der er altså to forskellige gittertyper, og så er der derudover forskellige detaljeringsgrader. Og den kan vi lige prøve at kigge lidt på. Så her er den første version, som er den mest avancerede. Og det bliver altså lidt tungt, sådan et objekt, fordi der er rigtig mange flader. Det kan man ligesom ikke komme udenom. Så derfor er der altså mulighed for, at man vælger at bare vise det som en slags 3D-skravering, i stedet for det fysiske objekt. For selve gitteret eller risten. Man kan også vælge, at den slet ikke skal have den her transparens. Og det hele handler jo om at gøre 3D-modellen så fleksibel som overhovedet muligt. Så har man et kæmpestort projekt med en stor terrænprofil, masser af træer, masser af objekter i, jamen så er det måske meget rart nogle gange, at de her BIM-objekter, de kan indstilles til ikke at gøre modellen alt for tung. Den sidste mulighed er bare helt plan flade. Man kan også vælge ikke at give det slået til, hvis man skulle have lyst til det. Så det kan man fuldstændig selv styre. Jeg skifter lige mit objekt ud med måske den del af IBF's bibliotek, som er det mest interessante for rigtig mange landskabsarkitekter. Det er de her støttemure, som ligger herinde. Igen, indstillingen til støttemuren følger nogenlunde samme list som de andre objekter. Men der er noget her i forhold til de forskellige størrelser, man kan vælge. For det første kan man vælge mellem forskellige højder af støttemure. Og der er nogle forskellige muligheder, som skifter i forhold til, hvad der kan leveres højde og bredde.
Hvis nu jeg sætter den, der er 800 lang, jamen så kan jeg altså ikke vælge den 2 meter høj. Så skifter den til en anden længde. Så man kan ligesom se, hvad der er muligt herinde i forhold til længderne. Lad os køre med den her indtil videre. Jeg placerer den lige i min 3D-model. Og her er den. De er igen noter færd, så jeg nemt kan placere flere af dem efter hinanden. Hvis jeg skulle have lyst til det. Jeg undoer lige en gang, fordi der er altså også en anden mulighed, hvis man gerne vil placere flere af dem her i træk. Det er, at man vælger den, der hedder flere elementer. Og når jeg gør det, jamen så kan jeg simpelthen trække et lille lyserødt trick. Og så vælge, hvor mange jeg gerne vil have placeret efter hinanden. Og den hopper jo så i hele moduler af den størrelse, jeg har valgt. Hvis jeg går ind i indstillingerne og siger, at jeg vil gerne have en anden længde, det kunne måske være den, der var 1200, jamen så vil den så sætte flere stykker ind. Til gengæld så vil den også justere den enkelte længde af objektet. Til gengæld så er der altså også mulighed for, at man enten med et enkelt element eller med flere elementer kan have en vilkårlig længde af det samlede støttemur. Det vil sige, at det sidste objekt, der bliver sat på, at det vil være i en ukurant længde. Og når jeg slår den her mulighed til, så kommer der en lille disclaimer, der står ikke standardprodukt. Det kan være, at der skal skæres på stedet. Det kan være, at det har en anden pris. Men det er altså muligt at bruge støttemurs elementer, som ikke har standardlængde. Og derfor kan jeg altså også gå ind på det enkelte objekt og vælge at have det i en helt vilkårlig størrelse. Jeg kunne godt tænke mig, at den skulle være 886 mm. Sådan der. En anden mulighed, man har, det er, at man skjuler den her færre not, så man får en glat flade, så man altså kan have de her enkeltstående elementer stående. Og de er jo ret flotte, og de er jo flotte i den her betonstøbning, der er helt glat. Så det kunne godt give mening at i hvert fald have den sidste med en glat flade. Igen har vi mulighed for at styre 2D-visningen. Og vi har mulighed for at styre 3D-visningen. Det er ligesom de muligheder, der er. Til gengæld kommer støttemursobjektet også med en række forskellige hjørner og krumninger. Så man har mulighed for at lave alle de forskellige løsninger, man også vil kunne gøre i virkeligheden. Og igen er der grafiske visninger, som gør det muligt at vælge det, man har brug for, og nemt se, hvad det er, man får. Der er for eksempel den her T-version, som kun fås i én højde. Hjørneversionen, som kan fås i forskellige højder. Det er de muligheder, vi har lagt ind i IBF's BIM-objekter til ArchiCAD. Der er mulighed for at downloade direkte fra IBF's hjemmeside, hvis man bare har brug for deres bibliotek. Og ellers så ligger det som sagt som del af den danske lokalisering til ArchiCAD. Så når man bruger den, så ligger objekterne automatisk sammen med resten af ArchiCAD's objekter. God fornøjelse med dem.